du en behandlingsdom? Jeg har en behandlingsdom, ja. Ja, og så er det jo den, der bliver aktiveret. Hvorfor? Jeg har ikke begået noget kriminelt. Hvorfor skulle den aktiveres? Nej, men det kan jo også være på anden kriminelt. Men prøv at, jeg ved ikke, hvem det er. Om det er andre borgere, om det er bosted, eller hvad det hedder med. Endnu. Ja, altså det er Lunde, ja. Om det er Så dem, der har været nogle imaginære, fiktive anmeldere måske, som kriminalforsorgen reagerer på. Ikke nogen imaginære fiktive. Der er ikke nogen sigtelser, der er ikke nogen anmeldelser, det er bare nogen, der snakker med hinanden. Der er ikke noget imaginært. Altså, der er jo nogen. Nu virker du lidt opfindsom. Du siger, at der er nogen, der må have sagt noget. Men det er jo ikke det, der står. Men Samuel, hvis du vil sidde og forbinde ting, som ikke kan forbindes, eller som ikke eksisterer... Men du siger, at der må være nogen, der har sagt noget, ikke? Ja, for ellers så kan det jo ikke aktivere behandlingsstoffer. De skal jo gøre det på baggrund af et eller andet. Men så skal de vel føre det ind. Ja, som udgangspunkt, så er det enten fordi, man ikke møder op til møder, man ikke tager sin medicin. Hvor ved du fra, eller hvor ved de fra, om jeg ikke tager min medicin? Jeg siger som udgangspunkt. Du er ikke den eneste, det her, det sker. Ja, det sker for rigtig mange danskere i det her lokumsamfund, ikke? Og når jeg så forbinder det med nazi eller jøde, så siger du har en attitude. Hvad fanden mener du med det? Altså, det virker meget underligt, det her. Det er meget underligt sprog, du har. Det er meget... Men det er jo det, nazierne gjorde mod jøder og cigøjnerne. Okay. Eller tager du afstand? Men hvis du ikke har lyst til at bo her, det er frit. Jeg har ikke lyst til at bo her. Selvfølgelig har jeg ikke lyst til at bo her. Hvorfor rejser du så ikke et andet sted? Det skal da ikke komme dig ved, hvor jeg rejser hen. Nej, Du er en politimand. Du spørger bare. Det er da et underligt spørgsmål. Jamen, det er underligt. Jeg er dansk statsborger, man. Hvor skal jeg rejse hen? Det ved jeg ikke. Alt, hvor du har lyst til. Hvor jeg har lyst til. Det kan jeg jo ikke, fordi så bliver jeg efterlyst af kriminalforsorgen, ikke? Men det kan jo være. Men det er jo lige det, der sker lige nu. Så skal jeg rende rundt i et uland, mens jeg med røde Mayday-alarmer efterlyst i hele Danmark. Er det sådan, mit liv skal ende? At politiet har brug for et eller andet mand, de har efterlyst? Jeg ved ikke med behandlingsdommer, om de forfølger, hvis man rejser ud af landet. Jeg går vel under et dekret af at være efterlyst, hvis jeg skulle være væk. Det ved jeg ikke. Det ved du ikke? Jeg ved ikke så snart jeg træder i Danmark, så bliver jeg anholdt og kørt til P4, ikke? Pas. Jamen, jeg ved ikke, når det er en behandlingsdommer. Der er noget mærkeligt noget, du som politibetjent skal engagere dig i, hvorvidt jeg ikke bare rejser væk. Er det derfor, I stresser mig, ødelægger mig og gør alt, hvad I kan på den ene led eller på den anden led, indtil jeg skrubber af? Fordi det var også noget, nazierne gjorde, ikke? Tvangsdeportation, ikke? Altså, jeg synes, det er underligt, det her. Mens vi har den her samtale, kan jeg mere og mere godt forstå, hvorfor den bliver aktiveret. Du spørger mig, hvorfor jeg ikke bare pisser af mig, ikke? Nej, det har jeg ikke spurgt. Hvad? Har du lige sagt, hvorfor rejser du så ikke væk? Ja, du sidder og siger, at du ikke har lyst til at bo her. Det sagde jeg da ikke noget om. Jo, du sidder og siger, at du hader det her lorteland. Du har ikke lyst til at være her. Så spørger jeg bare, hvorfor det så. Jeg er bare nysgerrig. Så skulle det være nemt for mig at rejse væk, ikke, hvis jeg er utilfreds. Jeg ved ikke, om det er... Så I vil gerne gøre, at jeg bliver utilfreds, så jeg har lyst til at rejse, eller hvad? Nej. Det lyder som en eller anden ghetto-kampagne. Det må du gerne tænke. Wow. Dansk politi, man. Altså, Sam, det lyder lidt som om, at det er fuldstændig lige meget. Det er lige meget, hvad jeg lyder. Jeg er psykisk syg, og alt, hvad jeg siger, det er psykisk sygdom. Altså, du kan ikke bruge det til en skid, mand. Men lad være med at begynde at tale om, hvorfor jeg ikke bare pisser af, mand. Jeg synes, at du skal pisse af. Okay. Wow. Scenen af. Men som sagt, så kan jeg jo garantere for, at de vil give dig håndjern på. Ja, det var det. Det må vi jo se, når vi kommer ud. Jo. Du kan ikke bruge den. Men du skal i hvert fald have god vind videre. Tak. Jeg håber, I vil få snakket med dem om det. Yes. Dernede, ikke? Altså for mig, det virker som et eller andet politiarbejde, men vi har fundet Sami psykisk syg på gaden, og vi er nødt til at tage ham ind, og jada, ikke? Vores område, det er Svendborg. Jo. Men han overleverer lige nu til dine kollegaer lige nu og fortæller, hvordan der var ledes. Det er fordi, de kører hen i Odense. Det her politihold ikke besked om, hvad der er op og ned? De skal lige vide, det er fordi, han fortæller jo nu, at du forholder dig roligt, og der ikke er noget. Du kunne lige så godt have været modsat, ikke? Det er jo for, at de skal lige vide, hvad det er. Jeg er modsat, men det er ikke en frivillig indbringelse eller indsættelse. Og det er jeg helt med på, men de laver nok de samme arbejde som os. Grunden til, at du bliver nødt til at skal køre med dem, det er fordi, vi dækker Svendborg, og der er ikke noget politi i Svendborg lige nu. Yes. Det er derfor, ikke? Jeg vil lige så gerne have kørt dig til Middelfart, hvis du skal bestemme med det. Det kan jeg bare ikke. Der er nogen, der bestemmer mere, end jeg gør. Desværre. Det kunne være nemt nogle gange, hvis jeg kunne tage en beslutning.